Nu er der sultanatnyheder. I dag starter vi med Lottes havetomater. Efter det har vi forskårer med Asger og cut. Now do something completely different. Velkommen til Lottes havetomater. I dag starter vi lige med et kort kig ud over vores lille overskuelige have. Og som noget helt usædvanligt vil vi så starte med en citron og ikke en tomat. Citronen har vi herovre, som står i en potte. Og der er plantet sået nogle små grebfrugter. Der er faktisk 1, 2, 3, 4, der er kommet op nu her. Citronen, den vokser godt lige for tiden. Den har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, som måske bliver til citroner om nogle måneder. Og nu til vores tomater. Vi har 4 planter, som står i potter, og de er nu i blomst, og de er blevet bundet op i dag og fået en masse vand. Og spændt på at se, hvor mange af de tomater, der bliver til noget. Og det er cherrytomater. Vi kan lige gå herover og kigge. Er du med? til noget helt andet. Der er en enkelt tomatplante, som er plantet ud i selve jorden. Og det er et eksperiment for at se, om det er bedre, at den står i jorden end i potten. Godt. I've been here is dangerous. And now do something completely different. Og nu er vi så kommet til vores mini-køkkenhave. Det er det eneste sted med skygge næsten hele dagen, så her bliver ikke for varmt. Der har vi en salvie i en potte, som står under et rør, som drypper nogle gange. Så har vi en citrontræ, som ikke får nogen blomster, fordi den står i skygge. Og her har vi så sået aubergineplante, som indtil videre har 3 blade. Her har vi citrongræs. And now do something completely different. Oregano. Og Bjørns kartofler. Og heroppe har vi noget basilikum, som åbenbart godt kan trive sig i skyggen. Og heri har vi ingefær, som ikke er kommet op endnu. Du filmer ikke det her? Jeg er en inder. Meget gårde. Jeg er en inder. And now to some completely different news in the Sultanate of Oman. Sports news! Nu går vi videre til en demonstration af basketball med Bjørn. Completely different. Ej. Hallo, hvad var det? Jeg skal med sin hul og hoppe. Filmer du? Se forskårer med Bjørn. Er du så aldrig med? Ej, Mogens, nu kommer til at trykke på det der foto.